Så i denne video skal vi se på vand og dens reaktion som en amfolyt. Så vi har tidligere set, at vand både kan reagere som en syre og en base. Og hvis vi ser på reaktionsskemaet, så kan vi se, at hvis det ene vandmolekyl det leger syre, så kan det afgive en hydron til det andet vandmolekyl, som så vil lege base. Og når den her reaktion den forløber, jamen, så får vi dannet en hydroxidion fra vores vandmolekyl, der leger syre, fordi den korresponderende base til vand, det er hydroxidionen. Det andet molekyl, det leger base, det vil sige, det optager neutron, og det korresponderende syre til vandmolekyl, det er så oxonionen. Men hvor at vandmolekylerne, det er yderst svage baser og syre, jamen så vil deres korresponderende syre og base, de vil være meget stærke. Så hydroxidionen, det er en stærk base, og oxonionen er en stærk syre. Så derfor vil de to meget gerne reagere med hinanden. De har stor tilbøjelighed til at reagere med hinanden. Og de vil så danne de to vandmolekyler igen. Så der opstår den her ligevægt. Den her reaktion den kaldes for vands autohydrolyse, som betyder så meget som, at vand reagerer med sig selv ved en hydronoverførelse. For helt rent vand, der kan man bestemme, at koncentrationen, det vil sige, hvor mange oxonionmolekyler er der i en liter vand, den er på 10 i minus 7 mol per liter. Så det er ikke ret mange. Vi kan også se, at hydroxidionkoncentrationen, den må have det samme koncentration, hvis vi følger den her reaktion her, fordi hydroxidionerne og oxonionerne, de bliver dannet i forhold 1 til 1. Så der har vi de her værdier. Hvis vi ganger dem med hinanden, jamen så får vi den størrelse her, som kaldes for vands ionprodukt. Og det vi kan se ud af den her ligning her, det er, at produktet af oxonionkoncentrationen ganget med hydroxidionkoncentrationen, det er en konstant værdi, 10 i minus 14 molær i anden. Så hvis vi nu hæver, som vi skal se på næste slide, hvis vi hæver oxonionkoncentrationen, jamen så må vi tilsvarende sænke hydroxidionkoncentrationen, fordi deres produkt skal være konstant 10 minus 14 molær i anden. Og den her betingelse, den gælder for alle fortyndede vandige opløsninger af syre og baser. Så lad os prøve at kigge på pH-begrebet. pH det er defineret som den negative logaritme til oxonionkoncentrationen. Og som vi har snakket om ved koncentrationsbegrebet, jamen så er det et udtryk for, hvor lang er afstanden mellem ionerne eller molekylerne i en opløsning. Og enheden det er så mol per liter. Så hvor mange mol oxonionioner er der per liter vand i opløsning? Og det, som pH-begrebet så fortæller os, det er, hvad er koncentrationen af oxonionioner. Og fordi vi arbejder med logaritmen, så er det negativ logaritme, så jo lavere pH-værdien er, desto højere er oxonionkoncentrationen. Så lad os prøve at se lidt på den her figur, som fortæller os noget om sammenhængen. Så her der har vi angivet pH-skala fra 0 til 14, det er det interval, vi typisk arbejder med. Og vi kan se, at hvis oxonionkoncentrationen, det er den vi har her, den er 1 mol per liter, så skal vi tage logaritmen til 1, det giver 0. Og 0 og minus 0, det er det samme, så derfor så får vi, at pH den er 0, når oxonionkoncentrationen er 1. Hvis vi tager ved neutralt, så var oxonionkoncentrationen, den var 10 minus 14. Hvis vi tager logaritmen til det, så får vi minus 7, og så ændrer vi fortegn for minuset her, og så får vi, at pH i en neutral opløsning, den bliver 7. Og omvendt, hvis oxonionkoncentrationen, den er 10 minus 14, jamen så får vi, at pH i opløsningen, den er 14. Så det er meget, meget, meget få oxonionioner, der er til stede her. Yes, som jeg lige har nævnt,
at i rent vand, der er oxonium og koncentrationen 10 minus 7 mol per liter, og det giver, at pH bliver 7. Og lige et par ting, et par bemærkninger omkring forholdet mellem det, man kalder for en syre, og det, man kalder for en sur opløsning. Det, vi kan se her, det er, at hvis oxonionkoncentrationen den er større end hydroxidionkoncentrationen, så har vi en sur opløsning. Det er også det, vi kan se i vores figur her, at 10 minus 4, det er et større tal end 10 minus 10. Og fordi oxonionkoncentrationen er større end hydroxidionkoncentrationen, så snakker vi om, at vi har en sur opløsning. Når de to koncentrationer er lige med hinanden, så har vi en neutral opløsning, det er her ved pH 7, mens at når hydroxidionkoncentrationen er større end oxonionkoncentrationen, så har vi en basisk opløsning. Og vi skal lige bemærke, som jeg også var inde på, at et stof, det vil sige en molekyle eller en ion, det kan være en syre eller en base, mens betegnelserne sur, neutral og basisk, det bruges som vandige opløsninger. Så man kan ikke sige, at natriumhydroxid er basisk, men man kan sige, at en opløsning af natriumhydroxid er basisk. Man kan, ligesom man heller ikke kan sige, at eddikesyremolekylet er surt, men man kan sige, at eddikesyremolekylet er en syre, og en vandig opløsning af eddikesyremolekyler vil give en sur opløsning.